Nogle gange så har jeg en travl hverdag, for eksempel har jeg mange klienter, så har jeg kun lige en halv time til at træne ind mellem klienter, men jeg skal bare have trænet. Så den træning, jeg har kørt i dag, som vi kalder en quickie, den kan I med formål bruge. Det tager 20 minutter. Det var en brysttræning, man kunne i princippet gøre det på alle muskelgrupper, men i dag der gjorde vi det på brysttræning. Starter ud med noget incline barbell press, et par working set, field set, 8-10 rep bare lige for at arbejde sig op mod arbejdsvægten, og så 2 arbejdssæt på et sted mellem 6 og 10 rep. Det var første øvelse, så går I videre til anden øvelse, som er et tricep, hvor I starter med dumbbell barbell press. Jeg kører med en fat bar grip her, som I kan se på videoen. Det er bare fordi jeg godt kan lide den. Hvis jeg selv ikke har den, så bruger jeg bare en ganske almindelig stang. Det er lige så fint. Så går jeg direkte over til at køre dumbbell flies, floor flies på gulvet. Jeg kan godt lide de her dumbbell floor flies, fordi det sikrer, at du ikke kommer forbi kroppen, og det er meget, meget nemmere at isolere brystet, og du laver ikke de her bounce i bunden, hvor du kommer forbi og laver sådan en opspænd, og så trykker den tilbage. Hvis I ikke har prøvet den før, jeg har prædiket den tit, så giv den lidt skud, den er super, super fed. Det er anden øvelse i det her tricep. Jeg af med push-ups til failure. Det var tredje sæt i det her tricep. 3 runder af dem, 10-12 rep i pressen, det samme i flysen, og så hvad der er i armbøjninger. Så er der totalt udsolgt. Den her træning den kan jeg køre på 20 minutter, og der er ikke mere at komme efter i brystet. Jeg er helt færdig efter den her. Så har I travlt, det er ingen undskyldning. Man kan altid lige, så er det bare pauserne, vi skal væk selvfølgelig. Man kan altid lige få en hurtig træning ind, og som sagt, 20 minutter tog det her. Og jeg har ikke lyst til at lave flere sæt, selvom jeg havde mere tid i dag, så havde jeg ikke lavet mere for brystet, for der var ikke mere at komme efter. Så måtte jeg have trænet noget andet bagefter. Så det var en quickie, hvis I har travlt. Smid den her brysttræning i 20 minutter, så er der pump i brystkassen videre til det, I ellers skal lave.